IBIS HD, det transportable læseapparat. Fold IBIS HD ud. Tilslut strøm og kabel til en skærm, og du er kørende. IBIS HD kan flyttes og benyttes ved computeren, ved sofaen eller i køkkenet, eller tage den med på ferie. Du kan bruge din IBIS HD til at læse avis, se tv-oversigten, se fotos, se pilleglas, læse varedeklarationer, læse madopskrifter, se din fjernbetjening, skifte batteri eller hækle og strikke. Det er let at styre din IBIS HD, både med zoom og med forstørrelse og kontraster, alt efter syn og behov. Vælg din IBIS HD i 3 forskellige farver, så den passer bedst til dit hjem. Kontakt Anders Hostrup på 76 25 11 11 for at få mere information og rådgivning samt afprøvning af IBIS HD.